Velkommen til arrangementet her om sex. Isme skaber værdi i kommunikationen. Det her, det er et arrangement, vi laver sammen med public relations-branchen. Michael, som sidder der. Vi synes, det kunne være interessant at diskutere, når vi nu alle sammen bliver eksponeret for bryster og Ronaldos sixpack og for at vide Irma-reklamen af drenge, der danser ballet af småfjollet og så videre, så videre. Det kunne være interessant at diskutere om og tale om, om det her rent faktisk skaber værdi, eller det bare sidder så dybt på rygmarven i os alle sammen, at det er nogle sjove instrumenter at bruge, når man skal kommunikere. Til det, der har vi inviteret et very exquisite panel. Hvis vi starter der, der står Mette Bock, som sidder i Folketinget for Liberal Alliance, og har en lang række ordførerskaber. Det vil føre for vidt at liste dem op. Mette har også en fortid i mediebranchen, både DR og Jyske Vestkysten. Ja. Og så har Mette også i tidernes morgen været aktiv i kvindebevægelsen. Så har vi Flemming Møldrup. Flemming er partner i et reklamebureau, der hedder Grizzly. Og så laver Flemming også indimellem lidt fjernsyn. Han er legekammerat for Mads Steffensen og Anne Glad. I kender du typen. Flemming, han har også været vidt omkring. Han har skrevet digte. Han har lavet film. Og så startede han sådan set også på fotojournalistuddannelsen, men synes det var for kedeligt. Så nu arbejder han i reklamebranchen og laver fjernsyn. Og så har vi Mette Honoré, som er kommunikationsdirektør hos Telia. Mette har egentlig også været ret vidt omkring. Hun startede som jurist og var ansat som skatterådgiver. Så kan det næsten ikke blive tørre. Nej, det var der ikke meget sex i. Det kunne være, at du skulle hjælpe Carsten Lauritsen en lille smule. og så, i dag er Mette kommunikationsdirektør i Telia og har været i kommunikationsbranchen i en årrække hos en række forskellige virksomheder. Og så er der formanden for det hele, Mona. Mona er direktør for reklamebureauet Envision, som ligger i Aarhus. Og så er Mona også formand for kreativitet og kommunikation og sidder i Dansk Erhvervs forretningsudvalg plus en række andre bestyrelser. Og før det har Mona arbejdet i en række forskellige virksomheder. Men fælles for dem alle sammen, det er jo, at de på en eller anden måde har arbejdet med, har en holdning til det her spørgsmål. Og det er sådan set derfor, de står her. Og derfor vi har inviteret dem. Nu har jeg skrevet sådan nogle fine noter. Det kommer til at foregå på den måde, at de får en 2-3 minutter hver, hvor de sådan lige sætter scenen og siger, hvad deres holdning er, hvad de tænker. Så går vi over i debat og kommentarer. Jeg lærte et nyt udtryk i går, Martin Krasnik sagde, og så vil vi få debat og kommentarer forklædt som spørgsmål. Og jeg vil sige, at hvis der er nogen, der bevæger sig ud i længere oplæg, så tager jeg ordet fra jer på nær, fordi så tager I tiden for alle de andre, der gerne vil sige noget. På nær, hvis det er særlig velbegavet, så får I lov til at fortsætte. Det gælder selvfølgelig ikke panelet. vi starter med Flemming. Og så kommer Mette og Mette, og så slutter vi med Mona. Og så skal jeg slutte med at sige, sådan, på grund af ophavsrettigheder, den meget smukke reklame, I så her, der kørte kampagne. Det er et reklamebureau, der hedder Onkel Grey, der har lavet den. Det er jo meget sjældent, man ser mandets køn på den måde. Og det er nedtællingen til Pride'en. Hver eneste gang, den svinger en gang, laver helikopteren, så er der gået et sekund, og så er der et sekund kortere, til Brighton starter. Værsgo, Flemming. Hallo, ja. Tak for invitationen.
Det her, det er et emne, som interesserer mig rigtig meget, og som står mig meget nært. Hvad hedder det? Og især fordi, at jeg sidste år kommenterede på Coca-Colas nye reklame, som jeg fandt meget sexistisk, og havnede i en veritabel shitstorm fra min egen branche, som fandt den charmerende og retroagtig, og det provokerede mig rigtig meget. Hvad hedder det? Jeg er meget optaget af, at vi holder op med at bruge sex som salgsmiddel i vores i kommunikation, fordi jeg synes, at det er en gammeldags måde at betragte verden på, og jeg synes, at vi som branche, altså reklamebranchen, ikke sætter de kræfter i spil, som vi egentlig har evnerne til at sætte i spil. Ja, jeg synes faktisk, der er sket en stor udvikling på det her område siden sloggy-reklamen med kvinden her på alle fire, der gjorde rent lår, skur og gulve. Det startede en shitstorm, og den blev faktisk forbudt i Norge. Jeg synes, der er sket en stor udvikling. Jeg synes, vi ser meget mere empowerment af kvinder i Dove-reklamen, for eksempel også i Heinekens, den hedder Moderate Drinkers Wanted, tror jeg, de kalder den. Hvor nogle kvinder går gennem en natklub og ser alle de her mænd, der har drukket for meget, og det duer ikke rigtig til noget, det kan de ikke bruge til noget, they need a hero. Så jeg synes, der er sket en bevægelse, også i forhold til køn generelt. Vi ser meget mere, hvor der spilles på biseksualitet og transkønnethed, og den seneste Magnum-reklame gør der da i den grad. Så jeg synes faktisk, der er sket en udvikling i en lidt bedre retning, men sex sælger stadigvæk. Tak for det. Jeg tilhører en generation, som er vokset op med, at vi blev undervist i reklameforståelse. Og det værste, det var, hvis man kom op til eksamen i en reklame. Fordi det var nemlig altid sådan nogle reklamer, som havde et eller andet med køn at gøre og sådan noget, og hvad man kunne tolke som hvad. Og jeg tror, hvis man havde spurgt nogle af de reklamebyråer, der havde lavet reklamerne, så havde de tænkt, det var da utroligt, at man kunne tolke det på den måde. Men det, jeg egentlig vil sige med det, det er, altså egentlig er det jo op til os som forbrugere at vælge til og vælge fra. Og jeg har faktisk tillid til, at der er så meget kompetence hos dem, som lever af at udvikle det her, at I er kloge nok til at vide, hvornår det er, i virkeligheden støder folk fra jer, og folk synes, at man er latterlig, når man laver en reklame på den måde, og hvornår I så formår der, hvor reklame faktisk godt kan nærme sig kunst. Altså de bedste reklamer er for mig at se næsten kunst, som formår lige præcis at ramme det rigtige sted med de kommunikationsvirkemidler, som man har. Og det, at man bruger kønnenes forskellighed og sådan nogle ting der i sin kommunikation, det synes jeg sådan set ikke, at der er noget som helst odiøst i. Og jeg vil i hvert fald sige, altså der, hvor man altså bliver så puritansk, at man begynder at forbyde visse former for reklamer, der må jeg bare sige, altså det synes jeg ikke, at verden den er til i dag. Så vi må selv vælge fra som forbrugere, og jeg tror altså, at dem, der laver den, laver kommunikationen, også hvor man bruger køn og sex og erotik og alt muligt andet, er i hvert fald, hvis de professionelle tilstrækkeligt bevidste om, hvornår man går over grænsen, og hvornår man faktisk bruger det til noget, af det, som en reklame eller en kommunikation gerne skulle føre til. Jeg må simpelthen tilstå, at jeg har været med til at lave rigtig meget sex i reklame. Og det har vi gjort helt bevidst. Og nogle gange kommer det over. Nogle gange bliver det for træls og mærkeligt og irriterende. Men så var det i går, at jeg gik forbi debatten nede i Ekstrabladet. Der havde Nikita Klæstrup på podiet. Hvem fanden er hun? Jamen, hun er noget med bryster. Og det er den eneste grund til, at der er nogen af os, der nogensinde har hørt om hende. At hun mødte op i en fuldstændig urimelig nedringet kjole til et politisk møde eller en politisk fest. Og det siger bare noget om, hvad det er, at vi lægger mærke til, hvad vi klikker på. Og jeg kan jo også fortælle, at når jeg har været inde ved medier og kigget på deres skærme på, hvad det er for noget, som vi klikker på deres nyhedsmedier, det er de underligste ting, der kommer øverst. Det lover jeg jer simpelthen. Det er ikke en politisk storhandel om fly eller noget som helst andet. Det er helt plat latterligt. Og det skal vi selvfølgelig ikke bare lade os kyse af og tænke, så er det altså det niveau, vi skal køre det på. For jeg er nemlig fuldstændig enig med dig, Flemming. Ved I hvad? Der er så mange andre måder, man kan kommunikere på. Der er så mange andre
tiltag, der er så mange andre ting, der skaber sympati, som er relevant og som er troværdigt, som er meget mere spændende at arbejde med. Det er mere udfordrende, og derfor bliver det også lidt mere intelligent ofte. Så lad os endelig slå et slag for det, men bare vide, at det der med bryster og baller og hundevalpe og sådan noget, det er altså stadigvæk et billigt tricks. Og som jeg lige sagde til Mette, så har jeg lige kommunikeret, eller hvad hedder, været i radioen og fortæller lidt om Alternativs bog og Liberal Alliances nye magasin, hvor Anders Samuelsen er på forsiden. Og jeg må sige, at det er længe siden, jeg har set en partiformand, og i særdeleshed en mandlig, gør sig så lækker til på forsiden af det magasin, så det virker. Og jeg tror, at den forside virker. Jeg tror, der er rigtig mange, der bliver våget trusen over den. Må jeg godt lige komme med en overraskende forbrugeroplysning her? Det er, at, det, at altså, den forside, som en del af jer måske ikke har set, men det er sådan en rigtig lækker mand, han er tilfældigvis min bror. Yeah. Det billede kom på mod, hvad nogen, der skulle rådgive omkring reklame, faktisk sagde. Og det er ikke en professionel fotograf, der har fotograferet det. Det er intuition. Og den del af det, altså jeg tror nemlig, at kommunikation meget tit kan blive fortænkt, yes. Og hvor spontaniteten forsvinder, ja. Ikke? Og så tror jeg simpelthen ikke på, at det virker. Det er bare lige sådan en oplysning, at det er ikke noget, som sådan er totalt koreograferet og gennemtænkt og alt muligt. Det er spontant, og det er simpelthen en helt almindelig mand, der har taget det der billede af en anden mand. Almindelig og almindelig. Altså, fotografen er i hvert fald almindelig. Nå, ja. Nå, det var da nogle overraskende stramme holdninger til det der. Jeg var ikke stram i holdningen. Nej, du var ikke stram. Nej. Jeg tænker meget over, hvordan jeg kommunikerede. Nej, jeg mener virkelig, vi bliver jo nødt til, altså det der med at forarves, ikke? Altså, vi kan jo bare vælge det fra. Altså, forbrugere har magt. Og det er forbrugere, det er jo fuldstændig rigtigt, som du siger, at det ved man jo også, når man går ind og klikker på, hvad er det for noget, folk læser, det er sex, det er skandaler, det er alt det der, ikke? Det ved vi godt. Men det skal jo bruges på en elegant måde, ja. Ikke? Altså, ja, ellers så virker det bare, ikke? Nej. Jeg synes jo, at det er interessant, at vi lever i en tid, hvor vi egentlig aldrig har været eksponeret så meget for nøgenhed, som vi er. Altså, enhver, der har en teenage-datter og træder ud af metroen, får klasket Nygaards reklamer i hovedet om, at hun kan få sine bryster til at se bedre ud. Og så videre, og så videre, og så videre. Og samtidig, så har vi vel aldrig nogensinde været så puritanske, som vi er i øjeblikket. Altså, jeg kom til at se en gammel sengekantsfilm her den anden dag, og så, og tænkte, det var godt nok. Det havde vi simpelthen ikke kunne vise på fjernsynet i dag. Så var der udbrudt en veritabel shitstorm. Jeg synes faktisk, det er et ret interessant dilemma, at vi på den ene side bliver eksponeret for køn og nøgenhed og erotik. Altså, det er jo svært at være imod. Altså, hvis der er noget, verden trænger til lige i øjeblikket, så er det vel kærlighed. Men hvor kommer den der poetanisme fra? Og det kunne jeg egentlig godt tænke mig at diskutere med jer. Er der nogen, der har lyst til at sige noget? Eller spørge om noget? Og man må også godt komme med en lille kommentar. Det må man gerne. Nej, jeg vil sige, jeg tror, det der med, altså, vi ser jo masser af kroppe, men vi ser masser af vi ser masser af perfekte kroppe. Vi ser ikke så meget uperfekthed. Jeg tror, det er det, der gør, at når man så pludselig bare er et almindeligt menneske, og man har set alle de her kroppe på Instagram, og som træner, og som gør, og alt muligt, så begynder man ligesom at få det måske endnu mere med sig selv, så det er det perfekte billede, vi har. Jeg tror også bare sådan noget, som i min barndom, nu er jeg 48, der gik man jo på stranden og var topløs. Altså, det kunne ikke tænkes, at man havde en top på. Og i dag, der bliver det nærmest altså virkelig kigget skævt, ikke, hvis man rører ud i sådan noget. Så, ja. Jeg vil bare sige, at Mette, du siger, at man kan jo bare som forbruger vælge nøgenhed fra. Men faktum er jo, at det sker jo ikke. Jeg har selv arbejdet på Ekstrabladet, og
Jeg ved godt, at der nogle gange bliver prioriteret nogle ekstra frække historier, fordi at så kan forbrugerne, så kan vi få kliks, og så kan vi få reklamekroner i kassen. Og spørgsmålet er så, hvad gør vi så? Altså, det er jo rigtigt, vi kan ikke vælge det fra på den måde. Vi kan jo ikke lukke øjnene. Altså, hvis vi står ude foran en bus, hvor der er en reklame for smukke bryster, så kan man jo ikke vælge det fra på den måde. Men der, i stedet for, at, og det ved jo, der er nogen, der gør, som så efterspørger mere regulering på området, ikke? Det synes jeg bare er den helt gale retning at gå. Altså, det er jo tværtimod, kan man sige, en invitation til, at du som mor skal tale med din datter om, hvad er det egentlig, der foregår her. Og det der med, at det var nogle meget smukke, at vi bliver eksponeret for de smukke og perfekte kroppe osv., har det egentlig ikke altid været sådan? Altså, hvis man kigger tilbage på det må I vide noget om, reklamer i 50'erne og 60'erne osv., det var der også datidens skønhedsideal, der var på det tidspunkt, som man blev eksponeret for. Jeg synes, der er en forskel, for nu er jeg selv så gammel, at jeg er vokset op i en tid, hvor der kom ungdomsoprør og hippiebevægelser, og der var masser af nøgenhed. Så jeg, når jeg så reklamer, så kunne jeg godt se, at det ikke var virkeligheden. Jeg var vant til at se, at kroppe var meget, meget forskellige. Og i dag, der accepterer vi jo, at børnene klæder om hver for sig, og de ser sgu ikke normaliteten. Og det synes jeg faktisk er et problem. Mm-hmm. Men ikke, at reklamerne er der, men måske mere, at børn ikke får et naturligt forhold til kroppen. Mm-hmm. Ja, du er vant til at sidde og trykke i de der møder, der udvalgsmøderne, der sidder og trykker. Hvad hedder det? Du er ret færm til det. Hvad hedder det? Nej, men altså, jeg gider ikke stå her og være sådan en nypoetansk feminist. Men nu banker jeg lige bord. Altså, fordi at, og jeg, det er egentlig, jeg er på, fuldstændig på bølgelængde med, det er jo forbrugerne, der har magten i det. Men jeg har også, vi har også et ansvar som branche i at rådgive vores klienter til at gøre de rigtige ting. Og kliks er ikke nødvendigvis altid de rigtige ting. Vi skal sælge nogle varer, vi skal flytte nogle holdninger, og det skal ikke, man skal ikke gøre det for enhver pris, er bare min pointe. Jeg har taget den her Coca-Cola-reklame med, som jeg diskuterede, og den er bare, jeg synes, den er lavet sidste år. Det er et af verdens største brands, og nu viser jeg nogle to slides, og forestil jer, hvis de havde sat de her kræfter i spil på at forandre verden i stedet for. Nu skal I se. Det her, det bliver sådan en billede, som Mette gik til eksamen i folkeskolen. En flaske på vej ind i et par røde læber. En kvinde, der ligger ned ved et bord. For mig er det her bord, det er hudfarvet. Det kunne lige så godt være en mandemave. Hvis jeg skal være helt ærlig. Nu kan det godt være, at I synes, jeg tolker rigtig meget. Men så skal I se her. Se så, hvad drengene får lov til. De får lov til at slukke tørsten, mens de hører musik. Der er ikke noget sex imponeret det her. Det her, det er simpelt så stereotypt og sexistisk, som noget kan være, og det er et af de største brands i verden. De kunne have brugt de her kræfter og de her penge på at forandre verden og gøre det til et bedre sted. Og det skulle deres reklamebureau have hjulpet med, hvis I spørger mig, i stedet for det her. Så min pointe er bare, det er ikke kun op til forbrugerne. Vi har også et ansvar. Det er... Jeg tror, jeg fornemmer svagt, du har store dele af salen med dig, Flemming. Tak. Ja. Nu var der en tidligere ansat på Ekstrabladet, der stillede et spørgsmål. En af de udfordringer, vi har lige nu, hvor at, den digitale udvikling er, som den er, så er realiteten jo, at det er reklamerne, der betaler for, at journalisterne kan få løn til at skrive nogle historier. Jamen, sådan er det. Det betyder jo, at der skal høvles rigtig mange reklamer ind over de der internetsider, for at der kan udbetales noget løn til nogle journalister. Det skaber jo nogle gange sådan en, kan man sige, en ubalance i hvad der dybest set bliver skrevet i avisen, og hvad der så fremstår på internetsiden. Det er jo også en diskussion værd. Om I ikke alle sammen skulle droppe den der tablet og købe en printavis i stedet for, ikke? Er der nogen, der vil sige noget? Det må være, fordi I er så våde. Der er ikke mere tilbage. Alle folk kæmper bare med at holde varmen.
Der er ikke flere, der har en. Der sidder en der. Nå, der kommer en. Jamen, jeg synes i bund og grund, det er et større kommunikationsmæssigt problem end bare reklame. Altså, man kan ikke åbne et medie, uanset om det er DR, eller hvad det nu er, og høre et musikstykke, uden det er fyldt med sex og sexisme. Man kan ikke se tv, gå i biografen, eller på internet, eller hvor det er. Og selvom jeg har meget sympati for Mette Bocks holdning, jeg mener heller ikke, man skal lovgive, så må vi bare sige, at det er komplet umuligt at lukke ørerne og øjnene for det. I går der gik jeg lige herude bag ved en 3-4 unge damer, og de berettede, jeg skal nok lade være med at trætte jer med historien, men om hvordan de lige havde været i byen, og hvad de nu havde lavet. Og jeg tænkte bare, samfundet er kommet rigtig langt, når der går sådan fire piger og beretter om det, og hvad der ellers skete sådan en aften. Tak. Må jeg sige noget til det? Der er ikke nogen tvivl om, at nogle gange så kommer vi også til at udelukkende sige, at det er reklamebranchens skyld det hele. Fordi der er jo rigtig mange ting, som du også påpeger, der jo ikke handler om reklamebranchen, som handler om tv-programmer eller medier eller hvad det kan være. I kan jo se udviklingen af Paradise Hotel, som startede med, at der var store overskrifter, når man kyssede. Og jeg ved faktisk ikke, hvad der skal til for at skabe en stor overskrift mere, fordi det er kommet så langt. Og jeg tænker bare, stakkels mennesker her om 20 år, når de kan finde sig selv på nettet, altså det bliver virkelig, virkelig en ny situation. Ikke? Så der er ikke nogen tvivl om, at vores branche skal i den grad tage ansvar for det arbejde, vi laver. Og vi har en forpligtelse til ikke kun at vise photoshoppede modeller i størrelse, som er umulige, eller lave rynkecreme-reklamer, hvor enhver jo kan se, at det kan ikke lade sig gøre. Det har vi selvfølgelig en forpligtelse til. Og så må vi sige, at hele popkulturen, hele samfundet har også en forpligtelse til, at vi vælger nogle ting fra. Så er det jo okay, at man i smug måske klikker, og det giver noget indtjening, hist og pist og sådan noget, men vi må jo også være med til at skubbe noget af det væk. Jeg tænker også, at der kommer jo tit gode tiltag, der går imod den her strøm. Jeg viste lige Tine et billede i går af en finsk kunstner, som jeg aldrig kan udtale. Men hun har lavet noget fantastisk billedkunst, hvor hun er ligesom meget sådan stor kvinde, og det her det er ikke mig, men hun har meget lange bryster. Og hun har det med at proppe alt muligt op under de der bryster, og så tage billeder, simpelthen som en modreaktion, og det er jo meget kontroversielt. Og I kan godt få billedet i hovedet nu, ikke? Og det er kosteskafter og kageruller, og hvad ved jeg, den får hele armen. Og det er jo et opgør mod, at vi hele tiden ser de her photoshoppede modeller, som jo selvfølgelig skal sælge nogle varer, fordi der er jo ikke nogen, der synes, at hun er... Altså, jeg tænker ikke, hun er lækker, vel? Og det sælger nok ikke et smykke eller en parfume eller et eller andet, men en balance i tingene, så vi ikke kun ser photoshoppede modeller. Det har vi et ansvar for. Det er jeg fuldstændig enig i. Og så synes jeg da, selvfølgelig kan vi da bare vælge lortet fra. Det er vi da et af vores gode ret til. Hvem har herinde set Paradise Hotel de sidste 3 år? Ej, det kan du så også lade være med. vi ved jo faktuelt, at der er flere og flere unge kvinder, og unge mænd, der får spiseforstyrrelser. Vi ved, at der er flere og flere unge mænd og unge kvinder, som bliver påvirket af det, kan man sige, af det billede, de ser fremstillet som den perfekte krop. Det er der lavet masser af forskning på, det behøver vi ikke at diskutere. Det er sådan der. Det man jo kan spørge sig selv om, det er, der er massevis af lande, der har for eksempel besluttet, at industrierne, for eksempel modeindustrien, skal tage et ansvar for deres modeller, at man ikke må bruge kvinder med et BMI under, jeg tror det er under 18. Er vi nogen, der aldrig kommer derned? Men altså, og jeg har faktisk tænkt over, at jeg synes, det ville være rimeligt, hvis vi tog det samme tiltag i Danmark. Fordi det er så sygt et menneskebillede, der bliver fremstillet. Altså lige præcis det der, synes jeg, der faktisk er rigtig gode konkrete eksempler på, hvad det er, der skal til for, at det bliver reguleret, selvreguleret. Det er ikke, jeg ved ikke, hvornår det er, men det er ikke ret lang tid siden, vi havde et billede af en ung pige, som virkelig lignede sådan en anoreksipige. Og der var det simpelthen en folkestemning, der rejste sig og sagde, at det der, det gider vi simpelthen ikke at se på. Og det var det, der skulle til for, at branchen selv
sagde, nu laver vi nogle etiske regelsæt for, hvad det er, vi vil, og hvad det er, vi ikke vil. Og den selvregulering, mener jeg, er langt, langt stærkere, ja, end at vi begynder at skulle... Fordi hvem er det så, der skal sidde og censurere, om der nu er et kilo eller to for lidt eller for meget på en model, ikke? Så det er selvreguleringen, og det, der førte til selvreguleringen, det var jo netop, at der var nogen, som sagde, nej, det der, det er eddermame for meget. Altså, det vil vi simpelthen, det er kritisabelt og alt muligt andet. Så jeg synes egentlig, at der er nogle eksempler på, at vi jo stadigvæk godt kan sige fra i forhold til nogle ting. Og det skal vi måske gøre i højere grad. Men det vil jeg også sige, det er vi ret gode til i Danmark rent faktisk, ja, på det her felt. Det er jo meget, meget få sager, der er taget op... hvad hedder det, i forhold til markedsføringslov og ligestilling og så videre. Og det er det jo fordi, at vi er rigtig gode til i de forskellige brancheforeninger og diverse organisationer at sætte os sammen med lovgivere og sige, hvad er formålstjenlig her, hvad er det bedste. Og det tror jeg også er en langt bedre måde at regulere på, end at have sådan svenske tilstande, som jo er i hvert fald noget, som nogle af os har det rigtig svært med, fordi det er svært at lovgive på alting. Og det bliver så stereotypt og firkantet, at så skal BR-legetøjet have en dreng, der leger med dukker, og pigen skal sendes ind i et sørøver kostyme og se sur ud, fordi det gider pigerne faktisk ikke jo. Og derfor bliver det jo et problem, så lige pludselig er helt enig. Hej. Jeg vil bare sige i forhold til selvregulering, at jeg synes godt, det kan blive lidt problematisk nogle gange, især med den sag, du hiver frem, fordi den unge pige, der var modellen, blev enormt udsat i den sag. Fordi hun, det blev ligesom et angreb mod hende, og det blev enormt personligt, og derfor synes jeg, det er vigtigt, i stedet for at sætte nogle retningslinjer, så det ikke er de her enkelte unge piger, der godt kan være lidt sårbare, som det skal gå ud over. De skal blive det dårlige eksempel. Det var bare en kommentar til det. Men altså, den politiske konsekvens af det der, det er jo, at man politisk skal sidde og finde ud af, hvor meget en model må veje, for at kunne blive brugt i en reklame. Og jeg har da også ondt af den der pige, der til gengæld ville jeg, hvis jeg var i hendes nærmeste omgivelse, så sige til hende, ved du hvad, du har faktisk været med til at sørge for, at der sker noget i den der branche. Fordi vi kan jo ikke som politikere sidde og regulere en forhindring af, at noget skulle ske. Det måtte ligesom ske, før der var nogen, der rejste sig op og sagde, at det der, det er for meget. Så jeg forstår godt dit synspunkt, men som sagt, det der nemlig vil ske, hvis det er en politisk regulering, det er, at så vil branchen sige, jamen så længe vi overholder gældende regler, så er det helt i orden, det vi laver, og det mener jeg simpelthen ikke er tilfældet. Altså jeg kan sagtens finde eksempler på, at jeg synes noget, det er langt ud over grænsen. Men det er en anden måde, man skal få taget fat på de der ting på. Altså jeg er enig i, at vi kan umuligt lovgive os igennem det her, fordi at selvom man har en ung pige med en meget, meget, meget lav BMI, så inden hun er færdig, så har hun jo været igennem en computer. Og hvem skal regulere, hvor meget man kan manipulere med et billede? Jeg viste min 8-årige datter en film, som Dove har lavet, om hvad processen fra at komme fra en fotooptagelse til et forside på et billede. Og hun var rystet. Altså, fordi det er jo den virkelighed, som hun ser på det billede, der er så langt fra den virkelighed, som hun ser ud i virkeligheden, den her model. Og det er jo en lang proces, hvor de river i kindben og ben og ind og ud med ribben og fjerner det ene og det andet og det tredje. Det kan man ikke lovgive sig ud af, det der, tror jeg. Det er simpelthen noget med, at vi forbrugere skal tage skeen. Altså, vi skal lade være med at købe de der blade. Hvis vi ikke vil lide de der modeller, så skal vi gå udenom de der blade. Så er det enkelt, og det er bare... Men rent faktisk er der nogen, der lovgiver, så bare så det lige er på banen. Der er nogle lande, der er rigtig hardcore på lovgivning. For eksempel i England er der jo flere reklamer, der simpelthen er blevet forbudt, og der er lavet nogle tiltag. Nu det her med rynkecreme, som jeg nævnede før, der var for eksempel en Julia Roberts reklame, som, hvor man tydeligt kunne se, at Julia Roberts, hun var ikke 20 år mere, og det var nok heller ikke den her creme, der havde gjort, at hun lignede en på 20 år. Det er simpelthen fup og fidus, og ergo må man ikke gøre det. Det må vi godt i Danmark. Og der synes jeg også, at vores branche ligesom har et ansvar for den del. Og vi har jo set det her med BMI-regulering og Israel, Frankrig. Der har været masser af steder, hvor man har kigget på den del der. Milano, ja. Så man kan godt finde balance på det, tror jeg. Man kan sagtens regulere for en BMI, men fra fotooptagelsen til det kan man ikke, nej. Det kan man ikke. Der sker så mange ting. Altså, ja, enig. Altså, man kan jo alt i Photoshop. Altså, man kan skifte køn, og man kan fjerne en arm og en hat og alt muligt. Og det er ikke... Det er faktisk, nogle af jer har sikkert set nogle af de her artikler, måske også på Ekstra Bladet, der viser, når Photoshop er gået galt. Når man har glemt, at der kun er 5 fingre på en hånd, for eksempel, eller sådan noget. Ikke? Der er rigtig mange sjove eksempler på det. Må jeg så sige, at jeg synes også, at man faktisk kan blive overrasket selv. Undskyld.
Gør bare færdig, jeg kommer. Nå, ja, fordi altså, den sjove del af det der, det er jo, når man så selv bliver photoshoppet. Altså, når man ser sig selv, så tænker man, det var da utroligt så godt, du ser ud der. Og så finder man ud af, at de der knopper, man har forskellige steder, de er pludselig væk. Det er en meget dejlig oplevelse. Der er jo ikke noget galt i, at man har nogle skønhedsidealer og søger det absolut skønne. Det har gjort grækerne, og det har man sikkert gjort altid. Men jeg synes bare, at problemet er, som jeg også nævnte før, at når børn ikke ser det naturlige, jeg synes, altså, ja, virksomheder og branchen og så videre, vi kan påtage os et ansvar, men hvis børn ikke har, de unge piger for eksempel, ikke har noget at sammenligne med, så går det jo galt alligevel. Altså, jeg synes, det er vigtigt, at... ja, at man ser, hvordan kroppen egentlig ser ud, for så kan du godt forholde dig til sådan en reklame og sige, nå ja, sådan er det ikke i virkeligheden. Nu taler vi jo om, at forbrugerne skal selvregulere, men det har de jo ikke nogen magt til, når de ikke ved ting, og det er noget, jeg mener, man egentlig burde kunne lovgive om. Burde der egentlig ikke stå, hvis et billede er blevet photoshoppet? Skal folk ikke have lov til at vide det, når de kigger på billedet? Altså, det synes jeg. Jeg synes, at det er fandme, ligesom når man siger, at det er farligt at ryge, og at man skal have sikkerhedssele på, og alt muligt andet, så burde der faktisk stå og sige, at det her billede, det er manipuleret. Punktum. Altså, helt ærligt. Altså, det kan jeg godt følge dig i, men jeg er også nødt til at sige, der er også nogle ting, det bør vi jo kunne se også. Altså, vi er jo heller ikke, vi er jo ikke helt tåber alle sammen, trods alt. Vi kan jo se, at der ikke er en eneste rynke, en eneste folde, eller hvad det nu må være. Så der er også så det er en balance igen. Det er en balance for, fordi vi jo heller ikke er uintelligente. Men det kan du se. Men kan en 13-årig eller en 12-årig? Vi har faktisk lige skrevet den nye markedsføringslov færdig. Og der kan jeg fortælle, at der kommer det der i branchesprog hedder disclaimers. Der kommer faktisk rigtig mange nye paragrafer, som handler om, at både når man photoshopper, når man gør det ene eller det andet, så skal når en blogger skriver og rent faktisk bliver betalt via produkter, skal det oplyses til forbrugeren, at det er den, det er den information, de modtager. Så der er faktisk noget ny regulering på vej. Og så tror jeg, når vi taler om selvregulering, så er det vigtigt at forstå, når vi taler selvregulering, så taler vi jo ikke om, at det er den enkelte forbruger, der skal selvregulere. Så taler vi om, at det er branchen, der sætter sig ned sammen med lovgiver og aftaler nogle regler, der skal overholdes. Det er, så bliver det så ikke skrevet ned i en lov og båret ind på Christiansborg osv. osv. Men det er branchen, der indgår nogle aftaler, hvor de forpligter sig til at overholde nogle bestemte standarder. Ja, og må jeg sige, Tine, det var jo også branchen, der tog fat i Kult dengang, at de havde nogle, efter min mening, meget grænseoverskridende reklamer, hvor der ligesom, der var sådan for eksempel nogle outdoor, hvor der var en dreng, der sad, og så pressede han ligesom en piges hoved ned i sit skød, og så kunne hun så få lidt Kult bagefter. Og det synes vi måske lige, det var, og det synes vi lige, det var at stramme den. Og derfor gik vi jo ind og selv tog den sag, og fik det stoppet simpelthen. Så det er helt uacceptabelt at lave så grænseoverskridende reklame også i Danmark. Selvom der ikke er lovgivning, så tager vi den selv. Det er en spændende snak, den her, og jeg tænker lidt, vi kan sagtens i teltet her på folkemødet selvfreds blive enige om, at branchen skal selvregulere, og ulven skal vogte forårene. Hvor er incitamenterne overhovedet til at gå den vej? Altså, det andet er billigere, det andet er nemmere, det andet sælger mere. Så hvor er det? Og du sidder deroppe og siger, at I skal nok redde verden selv. Tænker, hvem er det, der går forrest i det her spil? Når du nu har gået konkurs med din forretning, er du så stadigvæk enig? Snakker du til mig? Jeg ved ikke, hvem er konkursen der. Det skal ikke være det, der afgør om mine holdninger. Det er ikke pengene, der afgør mine. Men det, jeg kan svare på en måde til det her, til dit spørgsmål, det er, verden er under kraftig forandring. Vi er fuldt sad hele. Vi kommer lige fra et arrangement om meningsfulde virksomheder, og forbrugere, der vil have formålsdrevne virksomheder, der vil have virksomheder, der bidrager til at ændre samfundsudviklingen i den positive retning. Og nu nævnte du, Mette, da du i dit oplæg, to virksomheder. Dove, som er den ene fra England med Real Beauty, som har arbejdet kraftigt på at, hvad skal man sige,
støtte kvinders spejlbillede eller selvopfattelse. Og så Always, som er det her trusseindlæg, som har besluttet sig for at slå et slag for kvinder og piger i puberteten, fordi det er en meget, meget, meget følsom periode, og hvor deres selvtillid bliver kraftigt udfordret. Og der går de ind og laver kampagner og tiltag rundt omkring kampagnen, som støtter op om det her, og er med til at empower de her kvinder og piger. Og det er det, jeg mener med, da jeg sagde i mit oplæg, at vores branche repræsenterer nogle kæmpe kræfter. Når de bliver sat i spil, så kan de forandre verden til noget positivt ret hurtigt og overnight, sammen med de rigtige virksomheder og de rigtige CEOs. Og det er det, jeg mener med, at vi skal tænke os om, i stedet for bare at sælge kliks og fylde ting i kanaler, så skal vi prøve at sætte os ned, og så skal vi sige, hvad foregår derude i den store verden? For der foregår nogle sindssygt spændende ting, hvor vi kan være med til at understøtte og forandre verden på alle mulige måder. Blandt andet også med kvindesyn og empowerment af piger. Altså det er oplagt at tænke den retning. Og sexisme sælger altså ikke altid. Du får en shitstorm af det. Og jeg vil lige sige en lille ting, og det er ikke fordi, jeg vil trampe på mine medstyrer, men altså, når Telia laver en ja-kampagne, så laver de en film, der var et minut. Den er fyldt med stereotyper. Der er en fyr, der sådan noget, siger ja til en ny oplevelse. Klip. Så sidder han og spiller strippoker på et plejehjem. Bare det er sødt. Nej, det er ikke sødt. Prøv at sige ja til noget nyt. Så gifter han sig med en pige. Du ved, sådan, i stedet for, hvorfor gifter han sig ikke med en fyr? Altså, eller et eller andet. Hvorfor gør man ikke et eller andet? Hvorfor rykker man ikke ved de her ting, i stedet for at arbejde? Så laver Mona en film om udkants Danmark. Den er skidegod. Fordi den handler om, hvad det egentlig er, vi snakker om, når vi snakker om udkantsland. Der er ikke pyntet med noget. Så vi kan bare nogle ting, når vi gider at tænke os om. Og når vi ikke gider at tænke os om, så falder det hele til jorden med et brag, og så bliver vi bare nogle plantslager, som er med til at reducere vores branche til en appendix i samfundet. I stedet for, så kunne vi faktisk være en rigtig samfundsspiller. Altså, du er en af mine helte, Flemming, men det ved du jo godt. Og jeg synes, det er dejligt, men plattenslagerne vil formentlig altid være der. Og nu siger jeg noget, som er helt utrolig gammeldags, og det er, vi må jo også tale med vores børn og unge om, hvad er det, de ser. Altså, vi bliver jo nødt til, fuldstændig lavpraktisk, når man sidder derhjemme, og ens unger er i nærheden, så bliver man jo nødt til at tale med dem om, hvad det er. Så man, de kan lære, når du for eksempel taler med din datter om, hvad er det, der sker undervejs, så er du jo med til at danne hende til at kunne møde den verden, som kommer ud af, og kunne bedre se, hvad er det, der er noget, der afspejler virkeligheden, og hvad er det, der er en drøm, et eventyr, noget, som ikke findes. Ikke? Og det helt, altså, lavpraktiske ansvar bliver vi bare nødt til at påtage os, fordi det er den eneste måde, vi kan... Hørt og lade dem klæde om sammen så, for pokker. Ja. Så nu er der... Ja, det er godt, I er så livlige, men nu er der et par stykker, der gerne vil sige noget. Nu prøver vi også at være livlige hernede. Jeg synes, det er en svær debat, det der med, at der kommer noget ovenfra, men hvis det stadig ligger og ulmer i samfundet, så er det nok så meget, men det er samtidig svært, hvis der ikke sker en ændring i samfundet, at man så skal gøre noget ovenfra. Men så sidder jeg lidt og tænker, at nu kom der det der op med at regulere BMI, og så kom der det her over med, at man skriver, at det er Photoshop. Hvad vil konsekvenserne være, at man sagde, at der skal være en vis BMI for på en eller anden måde at sikre modellerne? Og så kan man sige, at det er jo lige meget, hvis de photoshopper det. Jamen hvis man så samtidig går ind og siger, at der skal stå, når det er Photoshop, tvinger man så lidt nogen til, at hvis de gerne vil undgå de her to reguleringer, så bliver de nødt til at tage nogle naturlige kvinder? Eller hvad er konsekvenserne, hvis man nu gjorde begge dele? Tænker jeg, og kan ikke lige se, hvor det fører hen, men det kommer jeg bare til at tænke på, da de to blev bragt op. Charlotte, der står en dernede ved Carina. Jeg har også arbejdet med reklame i 20 år, og jeg synes, det er en interessant, meget interessant debat, den her. Så er det med selvregulering, fordi vi har rigtig travlt med at tale om reklamens negative påvirkning på forbrugerne. Men noget af det, jeg synes, vi overser, som vi som branche skal tage på os, det har vi en positiv påvirkning på annoncørerne. For det er jo trods alt os, der laver de reklamer, og vi kan godt, i stedet for at lave flere stereotyper og vise kvinder uden tøj på, tage diskussion med dem om, kan vi lave en dop på det her, kan vi vise mere naturlighed, kan vi gå en anden vej. Og det synes jeg er den selvregulering, vi skal tage på os. Vi skal ikke regulere os ud af det her, det skal ikke være forbudt at vise stereotyper, men det skal være påbudt, synes jeg, at prøve at vise nogle andre ting. Og det må vi tage på os og arbejde mere stærkt for. Jeg tror på, at reklamen kan mere, end den får skyld for, men det kræver, at vi ligesom tager det på os og går videre og tager de her debatter med annoncørerne. Det er nemlig rigtigt, fordi forandringen af det her, det kræver også nogle modige kunder. Eller nogle kunder, der tænker sig om i hvert fald. Og altså, jeg har det ligesom Flemming.
Ja, du får ikke ordet. Nej, jeg vil bare lige sige, det er mega fedt, det du siger. Det er rigtig, rigtig nemlig rigtigt, du siger. Og jeg synes, en af der, hvor vores branche går galt i byen, er, hvis man, hvor mange reklamefolk er der egentlig på folkemødet? Altså, hvor mange møder der op? Nå, jamen, altså helt seriøst, hvor mange i vores branche er der mødt op her for at gå en tur rundt, for at diskutere og samtale og høre, hvad fanden foregår der egentlig? Det, der jo er fascinerende netop, både ved kommunikationsbranchen og reklamebranchen, det er jo, at vi besidder nogle enormt stærke metoder. Og når vi bruger dem rigtigt, så er det, som Flemming siger, så kan vi sådan set forandre verden. Flemming nævnte Always. Hvis I ikke har set den, den hedder Run Like a Girl. Så skal I gå ind på nettet, og så skal I se den. Det er simpelthen reklame, når det er bedst. Det er, når man tuder, og man tænker. Og det er simpelthen, så bliver man rigtig, rigtig stolt, når man repræsenterer reklamebranchen og kommunikationsbranchen, når man ser sådan noget. Nå, det var lige tidsspring. Værsgo. Jamen, det var et spørgsmål til dig, Mette. Du sagde, at vi som forældre har et ansvar for at tale med vores børn, er helt enige. Og det kan vi jo alle sammen gøre her i teltet. Hvad gør vi så med dem, som ikke har de evner eller de kompetencer? Det kunne jeg godt tænke mig at høre dig udfolde lidt. Altså, der, på samme måde som da jeg gik i skole, vi brugte utallige timer, måske også lige rigeligt, på at lære at læse og tolke reklamer. Så mener jeg faktisk, at det er en del af en almindelig dannelse, en del af også vores skolesystems opgave, at lære folk at se, og det er sådan set både billeder af reklamer, og det er kunst, og det er alt muligt andet, som man oplever i verden. Men må jeg godt lige sige en ting mere, fordi nu er vi alle sammen sådan på rigtig folkemødevis blevet nogenlunde enige om, at reklamer kan bruges til at forandre verden og gøre noget godt osv., ikke? Men det er altså også en del af det her menneskeliv, at vi godt kan lide at drømme. Og det er jo rigtig meget af det, I også lever af, når I laver reklamer, ikke? Og der er også noget i os, som gerne vil, at vi en gang imellem kan se det, som vi egentlig godt ved selv er uopnåeligt. Altså jeg kan for eksempel rigtig godt lide at se ballet. Jeg kommer aldrig til at ligne balletdanser, vel? Og jeg kommer aldrig til at kunne... Okay. Fordi jeg ved jo godt, at sådan bliver jeg aldrig selv, men jeg synes, det er en, altså, det er en æstetisk nydelse at se på det alligevel. Og den del af det, synes jeg ikke, man skal lukke for. Altså, jeg behøver ikke kun at se billeder af skæve kroppe og alt muligt andet. Jeg har selv været direktør i Muskelsvindfonden en gang, og der lavede de der muskelsvindlere, som jo er totalt skæve, de lavede det, at de faktisk sammen med Michael Kvium lod sig udstille på Aarhus Kunstmuseum som levende, skæve, skulpturelle kroppe, ikke? Så i alt deres skævhed og alt muligt andet. Og sådan nogle ting, synes jeg jo, er vanvittigt spændende. Både at vi har lyst til at spejle os i det, som vi godt ved er så smukt, vi aldrig selv bliver det, men også det, som er så skævt, at vi alligevel tænker, at det er da utroligt, at mennesker faktisk kan se sådan ud, og så alligevel sidde nogenlunde oprejst, ikke? Så der er jo ikke noget i vejen med at drømme. Det synes jeg ikke, der er. Det er altså, ellers så kunne jeg heller ikke dele det. Altså nu er det sådan nok ikke noget, I rigtig kan gøre så meget ved i den her branche, men det jeg oplever måske mere problemet end reklamer, fordi med reklamer ved vi godt, at her er der tale om noget, der er manipuleret, noget, der skal sælge os noget. Der, hvor det kan være sværere, det er jo så med sådan noget som Snapchat, som har et filter, der gør dig pænere. Og altså, der står jo ikke på det, når jeg sender det til mine venner, hvis jeg har brugt det, at nu har jeg også lige forskyndet mig lidt med et lille swipe. Men der tror jeg i hvert fald, i forhold til det med samtaler med forældre og i skolen og sådan noget, så er det bare helt enormt vigtigt, at man så husker at have de her typer af medier, og det, er jo ikke, det kræver ikke, at man har Photoshop installeret. Altså, det er bare et lille swipe. Og så tror folk, at sådan ser deres 13-årige veninder ud, og så skal jeg også... Tror du virkelig, de tror det? Nå, men ser jo hinanden i virkeligheden også. Det ved jeg godt, men jeg tror ikke, vi skal underkende, at når man ikke er vokset op med så mange naturlige billeder af, hvordan mennesker ser ud, som nogle af os andre måske er, der enten levede eller havde forældre fra den tid, hvor det var mere naturligt det hele. Så tror jeg bare, så tror jeg bare, vi skal huske, at det er ikke alle, der har det kritiske billede på det, som vi måske har. Ved I hvad, vi skal også huske, at selvom vi har nogle sådan idealiserede skønhedsbilleder nu, altså verden har jo sådan set altid været ond. Jeg var på Klunkemuseet for nylig, hvor man så blandt andet billeder af nogle af de der kvinder, som havde været snøret ind i korsetter igennem et helt liv. Det var jo simpelthen invaliderende, ikke? Så vi har altid haft den der ondskab i vores verden, ikke? Altså det har vi altså. Michael, du...
nu sidder jeg her som repræsentant for public relations branchen, og jeg tror, det er vigtigt, at vi som branche ikke hopper for højt op på piedestalen og vil forandre verden, fordi at, som der er en anden, der har sagt, så er vi også en del af en fødekæde, hvor at vi skal levere til kunder og til virksomheder, som har både kortsigtet og langsigtet behov. Og mange af de her fine ting, de fungerer bedst på den lange bane, og der er indimellem nogle, der skal flyttes nogle varer nu, og helst nu og allersenest i morgen. Og der må vi nogle gange bruge nogle billige tricks. Det, der er vigtigt, som vi oplever, det er, at forbrugerne er blevet mere intelligente, og det kræver, at virksomheder kommunikerer intelligent. Og det kan også, når man bruger de billige tricks. Man kan godt bruge billige tricks på en intelligent måde, og det er det, der er vores opgave at prøve at få gjort det. Fordi gør man det ikke intelligent, så er der kontant afregning ved shitstorms, og det er den helt store forskel. Det er, at forbrugerne kan sige fra lige nu og her og ret kontant. Og det er vores vigtigste opgave, og det ved jeg ikke, om vi gør godt nok. Altså, nu kan jeg ikke huske, hvad jeg vil sige. Jeg tabte tråden, tror jeg nok. Bum, den er væk. Klappen gik ned her i år, tænkte jeg. Altså, jeg public relations branchen. Nu er jeg jo i reklamebranchen, men jeg bryder mig ikke om ordet billig trick. Fordi at, jeg synes, at vi tænker os rigtig godt om et langt stykke hen ad vejen, og der er ikke nogen, hvis der er quick fixes i vores kontor, så er de i hvert fald gennemtænkte på en eller anden måde. Og jeg synes ikke, det der med, jeg er ikke ude på at narre nogen. Jeg kan godt være, som Mette Borg siger, at vi nogle gange sælger lidt opad, at vi nogle gange aspirerer i vores kommunikation, men jeg narrer ikke nogen. Det gør vores branche ikke, det vil jeg vore påstå. Fordi så havner vi i shitstorms. Den sidste shitstorm, vi lige har haft, det er jo den der Momondo-film, hvor man egentlig har sat ud med og ville prøve at lave en rigtig fin film, som handler om, vi kom hinanden rigtig ved i verden, og vi var blandet sammen i et væk. Og så finder man nogle kritiske journalister, finder ud af, at den der DNA-test kan måske virkelig slet ikke lade sig gøre på den måde, den er portrætteret i filmen, og nogle af dem, der var med i filmen, var måske ikke helt oprigtige, og filmen var måske lidt for iscenesat. Og hvad sker der inde på YouTube? Bang, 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 bang. Det kan slet ikke betale sig. Det kan slet ikke betale sig. Altså, nu, ja, du havde ret i, selvfølgelig har vi en bundlinje, vi skal tage hensyn til, ellers så er vi her jo ikke. Men omvendt set, synes jeg også noget af det, vi blev enige om op på den anden debat, vi kom fra, det er, at når virksomheder har mulighed for at påvirke på en god måde og forandre tingene, så har vi sgu også forpligtelsen. Det kan simpelthen ikke nytte noget, at man lurepasser. Og så kan man sige, på trods af, at verden er et ret shitty place lige nu, så er det faktisk sådan, at selv sådan en kommerciel virksomhed som Procter & Gamble, som er en af verdens allerstørste virksomheder, som leverer shampoo og hudcremer og hvad ved jeg, vaskepulver til os, de beslutter sig for at omlægge hele deres kommunikationsstrategi her for, hvad er det, 7 år siden, og sådan, og siger, vi gider ikke mere. Vi vil kun kommunikere til vores forbrugere, til vores kunder, så de bliver klogere på vores produkter. Og det er derfor, de blandt andet har lavet hele den der empowerment women strategi, og dybest set, de er i gang med en strategi over for mænd nu også. Fordi mænd bliver jo også påvirket af det her, skal vi huske på. Trods alt. Man kan godt være lidt i tvivl indimellem. Jo. Nu er vi nået dertil, hvor panelet kan få lov til at runde af. Og tusind tak, fordi I kom. Det var rigtig dejligt, at I gad tilbringe lidt tid i tørvejr sammen med os. Mette, vil du starte med et par afsluttende bemærkninger? Ja, det skal være meget kort. Altså, jeg mener, det handler om selvregulering. Det handler om, at vi tager de der samtaler med vores børn. Og så tror jeg, at det der med, at verden altid er lave, ja, det er den, og det har den sådan set altid været. Så det handler jo om at have et bevidst forhold til det, som vi møder. Og det er en opgave for forældre, det er en opgave for skolen. Og så er det rigtig dejligt, når brancher og virksomheder påtager sig et ansvar selv. Det kan man kun rose og være glad for. Men jeg tror, du har meget ret i dig derovre. Der er altså også nogle varer, der skal køres ud over. Og derfor er der altid været nogen, som tænker, jeg bruger lige den, som gør, at jeg ved, at jeg sælger det mere, i forhold til, hvad jeg ellers ville have gjort. Sådan er verden.
Jamen altså, vi kommer lige fra den der debat der, som handler om de her meningsfulde virksomheder og generation Y, den her nye generation, som er blevet verdens største, som er forandringsgenerationen, som er kommet til verden med et helt nyt syn på verden, og som vil forandre den. Og jeg er egentlig meget optimistisk og meget positivt stemt over for, hvad der kommer til at ske i fremtiden. Og vi kan se, at store virksomheder som Procter & Gamble og Unilever, Patagonia, you name it, de begynder at ændre strategi, fordi den her generation, de vil ikke det samme, som min generation vil. Og så det kommer til at gå, jeg tror, det kommer til at gå i den rigtige retning, og vi skal bare væbne os med tålmodighed, så skal det hele nok lykkes, tænker jeg. Og jeg er stolt af min branche på mange områder. Ja, der hvor jeg bliver trist til mode, det er, når vi reducerer os selv til et appendix i samfundet, og det synes jeg, det skal vi prøve at tænke os lidt ud af på en eller anden måde. Der var en, der sagde til mig for nylig, at konsensus er iscenesat impotens, men så vil jeg her helt vildt impotent sige, at jeg er faktisk enig med dig, Flemming, så ikke flere ord herfra. Den er man nødt til at låne på et tidspunkt, ikke? Jeg synes, at det er en fantastisk mulighed, vi har med kommunikation. Om det er i forhold til reklame, eller det er i forhold til public relation, eller hvordan vi påvirker tingene. Vi har en fantastisk mulighed for at påvirke alt og alting. Men vi må også erkende, at der er også nogen på den anden side, der modtager vores kommunikation, som deltager vores kommunikation. Og derfor vil der altid være en selvjustits. Der vil altid være, som du nævner, Flemming med Momondo-casen, der vil altid være nogen på den anden side. Og derfor kommer man absolut længst med at lave transparens eller gennemsigtighed i sin kommunikation og være i øjenhøjde med den. Og det tror jeg er rigtig vigtigt. Og når det så er sagt, at vi har talt damer og bryster og sådan noget, så har jeg selv sådan en personlig ambition om at få fjernet dumme mænd i dansk reklame. Det kunne jeg rigtig, rigtig godt tænke mig, for det synes jeg faktisk også må være fantastisk sexistisk, at vi hele tiden skal se den ene platte mand efter den anden. Tusind tak til panelet, og tak til jer. Og så får I som afslutning en af... Jeg slutter på den. Jeg laver alfabetet, eller jeg laver sådan en lille... Ja, I får som afslutning et helt frisk eksempel. Lakke Rohls nye reklame, lavet af et af vores gode medlemsbyråer. Man kan virkelig diskutere, om man synes om den, og hvad den er. Men nu får I lov til at se den, og så kan I jo selv vurdere. Tak for i dag. Jeg sutter på den. Jeg laver alfabetet, eller jeg laver sådan en lille med tungespidsen. Jeg tager altid to på en gang. Det kan jeg bedst lide. Det kører den rundt i munden. Altså uden nok spyt, så sidder den jo fast i ganen. Du er sådan en, der kun slikker på den. Så var det lidt længere. Jeg gør sådan... Lækker Rol Ginger Lime. En lækker nyhed, uanset hvordan du nyder den. Jeg tror, jeg kommer til at sluge den.